Sammen og velkommen til den her vlog. I dag så skal jeg i Brændeskovshaven og lige bytte sammen med Emilie og hendes mor og min mor og Tellef. Og Tellef larmer lidt i baggrunden, så ja, jeg opdaterer bare dernede. Nu vi skal lige købe billetter til 400 kroner. Der dyre kanarier. Det er sådan nogle undulater og marsvin og sådan noget. Jeg tror også, det kan lide. Ej, jeg er her. De er søde. Se. Hvad så, Emilie? Ja. Okay, nu er Emilie og hendes mor lige på toilettet, og når de kommer tilbage, så skal vi have et eller andet i den der kiosk. Vi vil gerne have popcorn. Så ja. Det er mig og Emilie, vi sidder på sådan en lille gyngehest sammen. Ej, du kan godt sidde der. Kom. Jeg rykker. Au. Sådan der. Sådan. Gyngang. Gyngang. Og venter på, at det går stå med den der hest. Eller fuck der. Og den der vogn. Ting, hvor den drejer rundt derovre. Det er sjovt. Det prøver vi lige. Gerne trykke på kaffe. Oh shit. Rundt! Tælle! Vi drejer rundt! Tælle! Vi hænger på hovedet! Og den! Vi hænger på hovedet! Jeg kan ikke komme op. Ja tak du. Så sidder vi sådan en gynge, men vi kan faktisk ikke rigtig blive skubbet. Fordi Jean, hun sidder og passer på alle tingene, og min mor, jeg ved ikke lige, hvor hun er henne. Hun står derovre. De kan prøve igen. Ej, lort. Kommer din mor, det er noget lort det der. Og så! Ah! Der er aber. Prøv at se, hvor sød den er. Nå. Ej, det er en sving. Wow, se du godt, det kan altså svinger sig. Jeg tror, det er linealer. Linealer? Den har fået sådan en rigtig... Det skal Freja have på video. Det kunne være meget sjovt. Jeg sidder bare der. Rigtig glad. Ej, den skider sgu også. Men en normal person skider. Okay, det skal nu være der. Vi har lige fået noget mad. Jeg har fået sådan en kylling bacon, så jeg synes jeg faktisk vildt lækker ud. Så ja. Og Emilie sidder. Hvad laver du? Okay, vi skal ind i det der vandland nu, så ja, det er fedt. Okay, vi er lige kommet ud af det der. Der er nok nogle billeder, der kommer ind nu. Ja. De gik rundt, de der sådan mærkelige, den der som var mit yndlingsdyr på et tidspunkt, efter jeg har været der med Jan. Jeg elsker dig. Hvad? Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Ja. My friend. My best friend. My best friend i hele verden. Ja. Jeg er i bussen, og vi skal hjem. Svært. Men vi kommer igen i morgen. Til butik, og vi køber lige nogle bøger. Det blev den her, okay? Tak for det. Jeg er ikke råd til det på en gang.